Nordstrand har haft en enkelt god aktion her i anden halvleg, ellers har han lavet en sådan 5-6 fejl. Men den her, den sidder lige i vores linje, Per. Og man kan se det lille menneske let fra jorden. Og det er jo altså sjældent, at man ser det der sådan helt 100% udført. Et saksespark. Det er vanvittigt. Det her mål, det bliver sendt hele verden rundt. Det gør det altså. Det er top verdensklasse. Fuldstændig Vilcinovic her. Vi vil gerne have Gislason. Okay, vi snakker om at måske tættere på ind til højre benet. Løbet der, ikke offside. Ej, der kommer løbet. Nej, hvor rammer han den godt. Og vender undervejs ind, går op, øjnene på bolden, og så... Ikke noget med skinneben, ikke noget med tå. Det er en klokkeren vrist. Det er jo langt bedre end Wayne Rooney, det der. Det er vanvittigt. Vi så et supermål af Peter Ankersen i går, som der allerede blev talt om nok ville komme til at holde i nogen tid som sæsonens bedste scoring. Det var så mindre end et døgn. Ej, men det her, det er helt vildt.